Det skal... Hej. Chok! Jamen, jeg er kommet her for at fortælle dig noget. Jeg er kommet for at fortælle dig Guds regler. Du skal huske at leve efter dem. Er du dum? Og du skal huske at tilgive. Nej, jeg gider ikke snakke med dig. Skud, Danmark. Hej. Må jeg lige stoppe dig? Du skal huske at tilgive og sådan noget, og leve efter Guds regler. Tid, penge og aktierne er lige i stedet, så... Nej, må... Er det godt Guds ord? Yep. Hey, jeg skal fortælle dig noget. Det er fordi, at Guds ord, kender du dem? Ja, men det kender jeg Den godt. skal du huske at leve efter. Jamen, Du skal huske at tilgive. Ja. Jamen, det er rigtigt. Gå ud i verden og fortæl om det. Ja, det skal jeg nok. Nu har jeg nok glemt det. Hey, kom lige her. Goddag. Det er fordi, at kender du Guds ord? Ja. Vi skal huske at leve efter dem. Det ved jeg Og ikke. hans regler. Det gør jeg også. Og vi skal huske at tilgive. Det gør jeg også. Godt. Gå ud i verden. Ja. Fortæl om det. Det skal jeg nok gøre.